dag vil vi snakke om 3 forskellige linjer, hvor den første er den lodrette linje, som giver lidt af sig selv, at den går lodret i koordinatsystemet, som er det samme med en vandret, hvor den går vandret i koordinatsystemet. Og så har vi også den lineære linje, som går skråt i koordinatsystemet, og det behøver ikke at se sådan ud, men ja. Her egenskaber. Ja. Den lineære linje har egenskaber, at den skærer både i y- og x-aksis, hvilket den lodrette linje og vandrette linje ikke gør, fordi hvis de skulle, så skulle de være direkte på linjen, hvor de så skærer uendeligt den vej eller den vej. Og så her kan man se vores formler for de linjer, vi har, hvor den lodrette den er a er lige med a, nej, x er lige med a, og en vandret så det er y er lige med b, lineær så det y er lige med ax plus b, hvor ja, vores a det er hældningskoefficienten, det er hvor meget den er stejl, så den må være sådan eller sådan, og vores x det er jo hvor meget den stiger, og vores b det er skæring i y-aksen. Altså den måde, hvor man kan se, at hvor meget en linje stiger, det er, at vi for eksempel så går man en ud, og så indtil man rammer linjen, og så kan man se, at den stiger med 2, for eksempel. Ja. Og så vil vi gerne have fokus på den lineære linje, som vi går videre til. Jeg vil forklare om forskellen om den lineære linje. Her er 2 i A's plads og 5 i B's plads, og vi har også valgt, at vores 3 er X. Hvis vi sætter 3 ned i vores lommeregner her, så har vi 2 gange 3 plus 5, og det så skal vi bare regne ud, hvilket er 6 plus 5, hvilket betyder, at vores y er lig med 11. Det kan vi bruge i vores, hvad kan vi bruge det i? Vi kan bruge det i, jeg glemte det. Det kan vi bruge for at vide, hvad x er i forhold til y i vores koordinatsystem. Ja. Nu vil vi forklare om topunktsformen, og det er altså der, hvor man kun har 2 punkter i en koordinatsystem uden en linje. Og for at finde ud af linjen, skal vi jo bruge de her 2 punkter til at regne os frem til det. Det her, det er så vores 2 punkter, og det her, det er vores x1 og y1. Og det her, det er så vores x2 og vores y2. Okay, for at regne vores linjer, kan jeg sige det? Det kan jeg godt. Ud, så skal vi sige vores y2 minus y1, det er der, divideret med x2 minus x1. Og det er sådan, vi regner vores a ud. For at regne vores b ud, skal vi bruge a. Og vi skal minus y1 med vores a, som vi lige har regnet ud, gange x1. Det er der. Super. Det kan vi bruge til at få vores formel af vores linje, der skal i y-aksen. Go. Okay, og nu vil jeg så bruge topunktsformlen med ved at sætte tal ind på x og y'ernes plads. Så nu starter vi selvfølgelig med at regne a ud. Så tager vi y2 som 1 minus 7, som er vores y1. Så dividerer vi det med x2, så minus 6, og minus er det med x1, som er 2. Det her, det giver så 8, og det hernede, det giver så minus 8, hvilket er det samme som minus 1. Og så nu skal vi bruge vores a til at regne ud, hvad b er. Og det gør man ved, at du bruger selvfølgelig topunktsformen, som Gabi og Sasha har forklaret om, men man behøver ikke kun at bruge y1 og x1. Du kan også bruge y2 og x2, så bare være sikker på, at det er enten eller, altså 1 eller 2. Det kan ikke være 1 og 2, eller 2 og 1. Det skal være 1, 1, 2, 2. Men jeg vælger at bruge y1 og x1. Så jeg siger minus 7, som vores y1, gange
minus vores a, som er herovre, gange med x1, som er 2. Og så, ja, det giver så minus 2, som så giver minus 5. Ja. Og så nu kan vi sætte a og b ind på den her første. Så det vil sige, at a er minus 1, x plus minus 5, så er vores b. Så har vi fundet forskriften på vores her linje. Og nu vil jeg gerne bevise, at topunktsformen faktisk virker. Og det gør jeg sådan her, så jeg vil vise. Nu vil jeg sætte de 2 punkter, som vi havde før, ind på f af x. Så den her, det er x1, det er y1, det er x2, og det er y2. Og så kan du sætte de her punkter ind på y lige med ax plus b, som jeg har gjort her. Og det ligner så 2 ligninger med 2 ubekendte. Og her kan man så fx bruge eliminationsmetoden til at regne ud, hvad det giver. Og det vil jeg gøre nu. Så her så vil jeg vil gerne regne a ud, så tager jeg b og eliminerer den. Og det vil jeg så gøre med at gange med minus 1. Så det der, det bliver minus b, det der, det bliver minus 2, og det der, det giver så bare 7. Og så går b ud, og så bliver de her så det bliver til minus 8a, og det her, det er bare til 8. Ja. Og så vil jeg bare gerne regne ud, hvad kun, altså 1a er, der er a, og det gør jeg så med at dividere dem på begge sider. Og det gør jeg sådan her. Så dividerer jeg med minus a på begge sider. Og det giver så, det her, det giver så minus 1 er lige med a. Så har vi så, at a er lige med minus 1. Så har vi fundet vores a, og nu vil vi gerne finde ud af, hvad b er. Good. Og så skriver jeg det lige op igen. Og nu kan vi så gøre sådan, at vi sætter, hvad vi har fundet ud af, hvad a er, ind på a's plads i formen. Men man behøver ikke at gøre det på begge ligninger. Men for at være sikker, kan man selvfølgelig godt gøre det, men det vil jeg ikke gøre. Så jeg sætter lige den her. Så nu vil jeg så regne ud. Så gør vi sådan her. Det bliver så plus 7. Og det her er til minus b. Og så kan jeg så regne ud, at minus b herovre er lige nu 5. Og så vil jeg så gerne finde ud af, hvad b er, og ikke hvad minus b er. Og det gør jeg så med at det gange med 5 minus 1 minus 1 må være, og det giver b, og så det der, det er minus 5. Så har du så regnet ud, eller så har vi så regnet ud, hvad b er, og det er så minus 5. Og det giver så præcis det samme, som vi fandt ud af før, da vi brugte topunktsformen. Og det var y er lige med minus 1x plus minus 5. Så har vi vist, at topunktsformen virker.